Seksualitet er noget, vi taler om. Bofællesskaber, bostøtte og værsted, job og velfærd, Kastetvej 26K, 9000 Aalborg Kommune. Seksualvejlederne. Du kan kontakte en seksualvejleder, når du har brug for støtte til din seksualitet. Der er mange emner at tale om. Det kan for eksempel være kroppens udvikling hele livet, kærester, sex, onani, jalousi, overgreb, samtykke, personlige grænser, altså at kunne sige stop, køn og identitet, altså hvem er jeg? For nogle er det svært at tale om så personlige emner, men med åbenhed og tillid bliver det ofte lettere hen ad vejen.